Hej guys, i dag så er det en stor dag, fordi at vi skal simpelthen ud og se, eller på en måde være til Pitbull-koncert, det forklarer vi lidt senere, hvor jeg skal hjem til Nicoline lige om lidt. Jeg ved ikke, for bussen kommer om 5 minutter. Og så skal vi lige være til hendes studentergilde, eller hendes søsters studentergilde. Og så skal vi så videre til The Pitbull Concert, hvor vi selvfølgelig skal klædes ud og det hele. Og jeg har også en kæmpe taske med. Fordi Nico har ikke en skid selv, så jeg skal kraftedeme stå på det hele. Så ja, det bliver ikke en gaming-video i dag. Men jeg håber også, I kan lide sådan nogle her videoer. Ja. Hey guys! Kom nu! Hey guys! And welcome back to Ellebæk and Asvarusen! Today har vi noget specielt på programmet. Ja. Til vores YouTube-kanal. Vi skal simpelthen til Pitbull-koncert. Men der er lige et lille men. Et lille stort men. Vi har ikke billetter. Så vi kommer til at være ude foran. Men så tænker jeg at det er røvkedeligt. Men det er det jo ikke. Nej, det er det nemlig ikke. For vi skal være en af hans minions. Vi skal ligne Pitbullsens. På en prik. På en prik. Så meget, de tror, at vi er trillinger. Ja, så vi har købt en masse. Vi har købt ballcap, vi har jakkesæt, vi har slips. Og så skal vi bare stå ude foran. Have a good time. Vi skal have noget musik. Vi skal lave noget ugly dancing. Ja, vi skal bare have en fest. Vi skal bare have en fest. Og så er vores forhåbning om, at de får medlidenhed med os. De der vagter tænker, wow, okay. Nogle piger der er kæmpe store fans, som måske tænker, okay, lad os lige smide dem ind, så. Også selvom vi kun kender omkvædet på sådan 6 sange. Ja. Men nu skal vi gå i gang med The Ball Caps. Og til det har vi jo som sagt købt ball caps. 50 kroner. Jeg føler, det ligner lidt mere Blackman, end det ligner. Guys, hvorfor er den så altså, jeg ved ikke med jer, men jeg er altså ikke så hvor har du købt den? Wish. Og så har vi også taget lim med, for at lime det fast. Skolelim. Men guys, jeg skal faktisk lige ind og hente min taske, fordi der har jeg nogle af mine ting, jeg skal bruge, blandt andet sådan boxers og sådan noget. Og Ja, det er også, vi skal måske sidde hernede. så jeg bedre kan se, når vi tager ballcaps på. Ja, så vi ses om lidt, guys. Vi ses lidt, guys. Så nu, Okay, guys. nu har vi sat vores Nu har vi lavet en grim ponytail, hvilket betyder, at vi faktisk ligner 2 æg nu. Ja, som er perfekt, når man skal have sådan en her ballcap. Ej. Er det, hvorfor er den så sticky? Det skal det være. That's what she said. Okay guys, er vi ready til bare lige holde i? Kan vi ikke lige gøre sådan her først? Okay, nej, jeg ved altså ikke, om vi kan det. Okay, er du klar? 2. Nej, fordi jeg ligner en ægte Brian. Jeg føler mig så bold. Jeg har aldrig været så bold før. Og den er helt deformet. Okay, hvor er det godt. Jamen, så skal vi jo lime det først. Altså, tror du, det der superglue, det kommer til? Det er jo ikke superglue, det er jo all round glue, right? Du skal kigge på mig. Så prøv bare at lukke mine fingre. Ej. Kom nu. Okay, jeg kigger. Okay, skal jeg lige løfte den op? Ja. Okay. Sådan der. Nå, jeg troede, det var svært at få min hud. Ej, min hud bliver så fedt, hvis det her ikke virker, ikke også? Okay, prøv at tage den ned. Okay. Det er din tur. Okay, prøv ikke at få det i mit hår. Ja, så flammer du den bare ned.
Du ligner en Hank. Blackman 2.0. Okay. Skal vi så lave overskæg og sådan noget nu? Ja, det skal vi. Jeg skal lige lægge. Oh my god, man kan bare se superglue. Det er ikke super glue. Jeg får sådan en ekstra rynke. Kan du også? Okay. Vil du lave på dig selv, eller lave på en? Jeg tør ikke. Jeg stoler ikke på dig. Okay. Så lav det selv. Jeg skal bare... Jeg må lige tænke sig på spejlet her. Ja, man skal også kunne se dig. Ja. Vi skal bare have lidt overskæg her. Lidt her og lidt her. Så det gør vi. Nej. No. Men har han det der? Det har han. Vi skal også huske, at vi skal lave hans seje øjne. Ja. Okay, mit goal er at blive ved med... Jeg ligner en pedo. Nej. Er det stolt? Ja. Jeg kan bare se sådan limen. Den her lim, den holder altså. Nej, det gør den ikke. Jeg skal lige have min jawline. Okay. Alligevel. Okay, men Ej, det er ikke slemt. what? Du er god til det jo. Det er ikke slemt. Det kan være, at jeg lader dig lave det på mig. Ja. Hvis du er heldig. Ja. Fuck, jeg ligger. Okay. Vil du lave skæg på mig? Ja. Okay. Er du klar? Jeg bliver altså nødt til at lukke øjnene, for ellers så flækker jeg. Ja, jeg ved ikke, om I kan høre det, guys, men vi kommer aldrig videre. Okay. Stop af din mund. Nej. Du ligner. Du må godt gøre det umage. Ja. Jeg kan mig ikke sætte. Du ligner den der børneserie med ham der, den blå mand, som er virkelig stærk. Det gør jeg faktisk. Du ligner sådan en macho. Du skal ikke sige noget til mig, hvis ikke du vil, jeg skal grine. Yo, ladies. Come get a taste. Hvorfor så er vi så dumme? Nej, det sagde jeg. Mona Lisa. Ej, nu gør du dig heller ikke umage, mand. jeg gør. What the fuck is that? What the fuck? Okay, nu tager jeg lige over her. Ja. Du ligner en, der har hamster. Hamsa. Jeg tror ikke, der er så meget mere, jeg kan gøre. Wow. Så er det øjenbrynene. Nå, jeg øjenbrynene. Hvem skal lave sin først? Du starter. Okay. Jamen det. Goddamn mirror. Ej, okay, sygt. Det er ligner Mario. Ej. Fuck. Ej, prøv at overveje, hvor meget mit ansigt kommer til at forandre sig, når jeg laver mine øjenbryn sorte. Jeg har jo lyse øjenbryn. Ja. Fuck, mand. Lad mig lige blende. Okay, what do we think? Det er macho! Åh, nej. Ej. Må jeg se? Det bliver sådan Okay, skal vi holde solbrillerne på dig? Så synes jeg, vi skal take sunglasses on. 3, 2, 1. Ej, jeg kan ikke... Okay. Man kan faktisk stadig se mine øjenbryn. Og jeg kan tage bort. Nu vender vi lige tilbage, når vi har fået det rigtige Ja, kostume det kan være, at vi lige skal... vi glemte at lave transitions. Ej, nej, du har sådan en god transition. Ej, kan vi ikke stadig... Vi laver en halv transition.
Så vi vender lige tilbage, når vi har gjort det. Okay, guys. Transition. Sæt i gang. 3, 2, 1. Wow! Look at this! Look at this! Oh my god! Ja. Ja. Pille på hvorhen? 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 Og så går man lige. Jeg synes, vi har gjort det godt. Og så uden sangkonkurrence, så vi lige... Og vi vil gerne lige give en shout-out til Sashas far for at have givet os alt det her klunt. Og shout-out til os selv for at have bundet det her slips. det her slips. Ja. Nej. Hey guys, vi er på vej hen til koncerten, ret forsinket dog. Vi har lige gået sygt langt, så vi er lidt trætte. Ja, det kvalmer også, ja. Ja, så ja, prøver bare at overleve, og så kommer metroen om 2,5 minut. Ja, men hende hun er ret smadret. Nej, hun er ikke smadret. Nej, hun er ikke smadret. Hun har faktisk feber. Vi har også gået meget og Tratsens in the Baners. Så status lige nu er, at vi sidder udenfor foran... vi skal lige tage lidt lavt. Det er virkelig mange vagter. Tusind tak skal du have. Vi står ved Bagindgangen. og så håber vi på, at Pitbull. Ja. Fordi han Passing burde fingers. Vi komme har ud. haft- Skal det gå good? Ja. Vi skal bare se ham. Ja. Han burde komme ud lige der omkring. Der er i hvert fald mange vagter og rigtig mange buzzers. Så vi prøver at finde ham. Hvis han ikke kommer til os, så kommer vi til ham. Vi er kommet 2 timer for sent, men nu er vi her. Og vi er klar på at få den her aften to be the tonight of the night. Ja, det vil lige... Now we wait. Ja. Men de er alle sammen skaldet, så vi kan ikke rigtig kende forskel på, det er alle vagterne er faktisk Pitbull og hvem der ikke er. jeg tror, der skal noget nu. Jeg tror, der skal noget nu. Spoiler, der skete ingenting, og vi endte med at vente 2 timer. Og det er ret lang tid at vente, så vi gik altså bare i gang med at potty fordi 2 timer, det var nok, og det var en hård dag, fordi 2 timer, og kom 2 timer for sent. It's not for the week. It's not for the week. Ja, vi begyndte bare at holde en party, som I kommer til at se lige her. We gon' boogie, oogie, oogie, jiggle, wiggle, and dance like the roof on fire. We gon' drink drinks and take shots until we fall out like the roof on fire. Now, baby, get my booty naked, take off all your clothes and light the roof on fire. Baby, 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 I'm on fire. I tell her, baby, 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 I'm a fireball. Now Big Bang Boogie get that cute little noogie in a nice, nice little shave. I gave Susie little power. She turned around and said, walk this way. I was born in a plane. Mama said that every word was on my name. I'm the best you've ever had. If you think I'm burning out, I never am. I'm on fire. I'm on Fireball. I gave Susie a little pat up on the booty and she turned around and said, walk this way. I was born my head. Say that every word was on my name. I'm on fire. I'm on
We're taking it, we're taking it, we're taking it down. We're taking it, we're taking it, we're taking it down. We're taking it, we're taking it, we're taking it down. We're taking it, we're taking it down. We're taking it, we're taking it down. We're taking it, we're taking it, we're taking it down. We're taking it, we're taking it, we're taking it down. Now we're bringing it, we're bringing it, we're bringing it back. We're bringing it, we're bringing it, we're bringing it back. Bringing it back. We're bringing it, we're bringing it, we're bringing it back. We're bringing it, we're bringing it, we're bringing it back. We're bringing it, we're bringing it, we're bringing it back. Fireball! I'm a fireball. Min Tom. For jeg fik en finger i nums. Ja, jeg fik en finger i nums. For jeg fik en finger i nums. Vil du ikke tage den ud? Ja, jeg fik en finger. If I was a question, would you be my answer? If I was the music, would you be the dancer? If I was the student, would you be the teacher? If I was the sinner, would you be the preacher? Would you be my... Is the done